nu. Yes, okay. Her, der har vi plebejerne, der ejer den her gård, sammen med landet rundt omkring den. Og herover der har vi så en fjendtlig provins, for eksempel Gallien eller Thrakien eller sådan noget. Ikke? Og så kommer patricierne, konsulen, hærførerne, og siger til manden, at nu skal han altså ud og kæmpe. Og de går så over og kæmper mod ham her, og han dør. Og de tager tingene, de tager slaverne, guldet og jernet. Mellemtiden, der går jorden til, og konen, hun bliver nødt til at flytte ind i byen. Herinde i byen. Der mister hun så håret. Og landet bliver så senere, fordi nu så køber ham den rige mand her, patrician. Han køber landet, og det bliver så opdyrket af slaverne i stedet for. Sådan der. Så de trækker sig på ploven. Sådan der. Og der kommer så planter igen, ikke? Sådan der. Og så fordi de bor inde i byen nu, så er de jo stemmeret. Så de får penge for at stemme. Yes.